startfløjtet her i sæsonens sidste spillerunde. Danmarks to bedste kvindehold, der krydser klinger for sidste gang i denne sæson. 2500 tilskuere skal overvære den her kamp. Her skal vi se, om Cornelia Kramer kan komme ind foran Julia Tavlo og give en drømmestart til HB Køge. Det er meget tæt på, men den vikarierende keeper Anne-Katrin Dilfer med en stor redning. Ja, HB Køge, der kan forsøge at udnytte Brøndby-boldtab. Cecilie Føder prikker den godt ind foran til Cornelia Kramer, så hun er alene igennem. Men her svigter afslutningen altså fra Kramer, der ellers virkelig viste angriberinstinkt i Jørgen i sidste uge her. Der svigter instinktet altså en smule, for det er en stor chance. Det er en rigtig stor chance med den her bold for Fløge. Den er virkelig også helt genial. Der skal hun selvfølgelig sætte den ind, Kramer, men godt kontraløb de laver her. HB Køge, det er jo på fejl fra Brøndby selv. Marceto med hjørnesparksbolden. Bliver slået med masser af luft under, helt inden tæt under Vinkum, der har problemer, og så ligger bolden simpelthen i nettet. Jeg tror måske, det er et selvmål fra HB Køge-keeperen, der sætter Brøndby i front, og måske lægger en smule dæmper på guldstemningen her på Capelli Sportstadion. Ja, jeg vil gerne lige se den igen her, hvad der egentlig sker, fordi Vinkum kommer jo egentlig ud. Og så ja, det ligner egentlig bare, hun taber bolden. Man kan ikke se, om den rammer en spiller på vej ned fra handskerne. Men det, ej, jeg tror egentlig bare, det er Vinkum, der simpelthen taber bolden. Bliver måske presset en lille smule inden sidste spillerunde. Og jeg har både stået som vinderen og taberen af det. Og det er svært. Men nu skal vi se, om de kan gøre det lidt lettere her. Det er Bane Markussen, der kommer til HB Køges største chance. Sikke en redning af Anne-Katrin Dilfer. Hun har virkelig stor andel i, at Brøndby de fortsat fører og har holdt buret rent indtil nu. Det var en helt stor mulighed for HB Køges indskifter til at bringe balance i regnskabet. Indlægget fra Favre igen godt med luft under til Fitzgerald, der dukker op, og det er en HB Køge-klassiker. Og i det, der måske er amerikanerens sidste kamp, så sparker hun liv i guldfesten efter det, der har været en lidt fesen omgang for svanerne her i de første 65 minutter. Så får de mere end 2.000 tilskuere endelig noget at juble over her i Køge. Ja, men nogle gange, når det ikke lykkes, hvorfor skal man så ikke bare træde tilbage og gøre noget af det, man førhen har haft stor succes med? Og det her, det er virkelig en opskrift. Køge, de har haft kæmpe stor succes med. Og det er lige præcis med samme målscore, som har gjort det så mange gange før. Det er jo en helt perfekt bold. Og vi sidder jo i vinklen, hvor vi hele vejen kan se, at den har altså bare den har bare retning mod hjørnet, og der er ikke så meget at gøre for Brøndby dernede. Det er rigtig, rigtig flot mål af Fitzgerald. Først er det Cornelia Kramer, der skal fra banen. Så er Jan Korska en af de to, der skal ind. Den anden er Mathilde Lundorf. Og samtidig også Maddie Bocconi tager spørgsmålet, om det her er et farvel til HB Køges fans for den så utrolig populære amerikaner, altså en af dem med kontraktudløb, og hun har altså været her i klubben i en hel del år efterhånden, så spørgsmålet er, om det er et farvel til den her utrolig populære skikkelse og klubbens kamprekordholder, og i hvert fald fra banen her, så må vi se, om Per Rud kan overtale hende til at tage en tørn med, men i hvert fald tydeligt glædelige scener for fansene og Maddie Pokorny, der i hvert fald får takket for opbakningen. Der vil være noget ævelse over, at man ikke bliver mester. Stadig rigtig god grund til at fejre det, der har vist sig at være en rigtig flot sæson her. Skal de lige være opmærksom på, om Cecilie Fløge kommer frem til en afslutning. Det er ikke meget, der mangler. Ej, det er lige før hun får tåen på. Man har jo set den her slags mål fra HB Køge førhen. Til Brøndbyhold, der bestemt har budt HB Køge op til dans. I sidste ende så var forspringet hen over vinterpausen bare for stort. HB Køge er danske mestre 2022, 2023, og nu kan de endelig få lov at fejre endnu en sublim sæson, der sikrer dem det tredje mesterskab på stribe og det tredje mesterskab ud af tre mulige, efter de entrerede Danmarks bedste kvindefodboldrække, der har været HB Køge over det hele også i den her sæson, selvom Brøndby i den grad fik bevist, at de også har været en seriøs udfordrer i løbet af i særdeleshed i det her forår, hvor de er det hold, der har hentet flest point. Man kan se det også for HB Køge-spillerne. De glæder sig til endelig at få lov at give følelserne og jublen frit løb, Teresa. Ja, og få poppet de champagneflasker, og jeg tror også, at Emilie glæder sig til at få den fortjente øl, fordi det har været en stærk sæson for dem. Og som du siger, lidt mere svinger i valsen, men det betyder altså ikke, at det er fordi, de nødvendigvis ikke har gjort det godt. Det betyder bare, at der er nogle andre hold, der har steppet
op, og et af de hold, det er selvfølgelig Brøndby, og så generelt for ligaen er den bare blevet bedre, og holdene, de har virkelig oprustet sig, så det lover godt for os på den anden side af sommerferien i hvert fald.